Goddag, det er Arne, og velkommen til denne video om, hvordan man kan bruge standardlommeregneren i Windows til afgangsprøven i 9. og 10. klasse. Lommeregneren kan bruges til langt flere ting, man regner med. Jeg har fundet den standardlommeregner frem her, og det ligner jo en helt almindelig 10-kroners lommeregner, og kan ikke så meget. Men trykker man herop på vis og trykker på videnskabelig, så bliver det lige pludselig en lommeregner, der kan alle de ting, vi skal kunne i en almindelig 9. og 10. klasse. Der er sinus, cosinus og tangens herover eksempelvis til trigonometrien. Der er i anden knappen her, der er parenteser, der er kvadratrodstasten herover, der er procenttast og så videre og så videre og så videre. Alle de her taster, det er nogen man er vant til at bruge i 9. og 10. klasse. Udover den har de her taster, som vi skal bruge, så har den også muligheden for at lave nogle standardberegninger. Jeg trykker her på vis igen. Hernede er der enhedskonvertering, for eksempel. Herover kan man for eksempel regne om mellem forskellige enheder. Det her det er en opgavetype, der næsten altid er i problemregning, at man skal regne om mellem to forskellige enheder. Vi kan tage for eksempel hastighed. Vi skal omregne fra kilometer per time til meter per sekund eksempelvis. Og det er for eksempel 100 km i timen, det er så 28 km eller meter per sekund. Der er også andre, der er herinde, hvis vi går ned under den, der hedder regneark, så er der for eksempel pant i fast ejendom. Det er det, I også kender som annuitet. Det er en af de opgaver, der kan være rigtig svært at gå til. Trykker vi for eksempel på en månedlig ydelse, vi har en købspris, vi køber en bil, brugt bil til 50.000 kroner for eksempel. Så vi havde 10.000 kroner med, da vi købte den. Den skal betales af over, det er jo en brugt bil, så vi siger 4 år. Og rentesatsen, det kan være for eksempel 10%. Så beregn. Så regner den så ud, at man skal betale 1.014 kroner om måneden. Denne omregning, den kan selvfølgelig ikke lave udregningen for dig, men den kan regne resultatet, og derved kan du tjekke, om det er rigtigt, det du har beregnet. Det her, det var nogle af de muligheder, der var med den her lommeregner, som kan gøre livet meget, meget nemmere for dig til afgangsprøven. Jeg håber, det der var en hjælp.